Mit navn er Benjamin. Mit navn er Thea. Og jeg lever af at lave YouTube-videoer. Ej, hvor sjovt. Det gør jeg ikke. Er det ikke bare grineren? Jo, det er mega nice. Nu snakker vi dansk, og de aner slet ikke, hvad vi snakker om. Nej, det er ret sjovt. Ja. Hvad hulen skal vi ellers sige? har du prøvet at spise rød grød med fløde? Nej. Nej? Det har jeg faktisk ikke. Har du? Ja, det smager faktisk rigtig godt. Smager rød grød med fløde rigtig godt? Ja, det smager faktisk virkelig godt. Rød grød med fløde smager rigtig godt. Rød grød med fløde er bare det bedste. Er det, har jeg snakket nok dansk nu? Jeg tror, de har hørt det nu. Har vi gjort det? Det tror jeg. High five. High five.